Siren, her i programmet, der har vi jo noget, der hedder klagekassen. Det vil sige til dig, kære ser du ud, der kan du simpelthen skrive ind, hashtag klagekassen, og så kommer din klage igennem. Og vi har faktisk fået en klage. Ja. Og jeg læser den lige op. Ja. Den er ret interessant, og den har faktisk noget kød på sig. Den kommer fra vores gode ven Thomas Samson Olsen. Hej Thomas. Han skriver, kære PL-panelet, som Arsenal-mand vil jeg klage over lægestaben. Hvordan kan Diaby have været kronisk på skadelisten i snart et år 10? Det er også meget. Altså. Ja, det er pænt meget. Det er et år 10 for meget, kan man sige det sådan? Ja. Ja, altså det er et år 10 for meget, og jeg har undersøgt det lidt. Diaby, han er jo en fantastisk fodboldspiller. Franskmand, forholdsvis ung stadig, kan nå at blive rask. Du siger franskmand? Ja. Der er sine vinger, franskmand. Ja. Jeg ved ikke, om der er et eller andet der. Hvad er det, du hentyder til? Nej, jeg hentyder til, jeg synes, at han har jo en kultur for selvfølgelig at hente gode franskmænd til klubben. Jeg ved ikke, om de... Jeg synes bare, der er en eller anden betændt ved klubben på den måde. Jeg synes tit, at lægestaben, ja, rigtig nok, ikke helt spiller. Jeg synes, det er mærkeligt. Og så synes jeg måske, at det kan være, at Arsene Wenger lige giver ham lige måske de 5 år ekstra. Jeg ved det ikke. Siger noget forkert? Det er din klub, det ved jeg godt. Det kan jeg også godt fornemme på det hele. Nå ja, men altså... Jo, men statistikken lyver aldrig. Altså manden har været skadet 35 gange, ja, 35. Fra 2007 til 2013. Ja. Du har måske lidt ret. Det var klagekassen, og desværre, vi kan ikke rigtig hjælpe dig med din klage. Vi kan ikke rigtig ringe til lægestaben. Men tusind tak, fordi I skriver ind, og bliv ved med det.